Vi tager til Montenegro. Ej, det bliver nødt til at tage med. Det var ærgerligt. Jeg kommer så meget til at savne jer. Er du læg? Luftan. Orly Tang. Olivia. Rasmus. Silas Bak. Nej, han er i lufthavnen. Luftan. Anton Hermansen. Camilla. Bro, hvor er min telefon hen? Op til! Det er en Volvo, ikke? Det er jo ikke en mand med. Igen, det er en Volvo. Ja, opleve de telefon. Louis. Har du ikke oplevet? Vink, guys! Sikke kølig må være for dem, at de var... Hej! Hej, Vi laver lige intro. Hallo, Benny-frame. Skal ikke have Benny-frame? Vi skal videre, og vi skal flyve nu i 3 timer. Og så spawner vi på hotellet om så mange timer. Og så siger vi bare... Vi ses snart. Du skal altid have med. Okay, bedste. Følg med. Se, så har vi Auti. Ja, Louis. Louis, har du glædet dig til turen i dag? Ja. Hvor meget har du? Jeg har glædet mig. Har du glædet dig mig? Ja. Tror du, vi kommer af det forkastet hen? Nej, jeg håber ikke i hvert fald. Har du pakket alle dine ting? Har du glemt noget derhjemme? Nej, jeg har pakket det hele. Nu skal vi videre. Okay. Nu er det mig, der skal sige noget. Hvad skal vi nu, Musti? Bare kom med. Her har vi Goat. Ja, hvor Hauke? Hvor styrer kamera, mand? Hallo. Har du husket håndklædet? Nej. Jo, jeg har sådan dem. Har du gemt dit håndklæde? Nej. Du skal lige smile til YouTube-videoen. Har du glædet dig til i dag? Så nu er vi pullet op på lufthavnen. Ja, tak. Private jet venter på os. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen, men det håber jeg, Vincent gør. Gør du det? Jeg har styr på det. 100. Alle de har spurgt mig om penge, autografer og selfies, men jeg er for busy, forstår du mere? Så nu er vi ved flyet om at filme. Jeg skal lige filme flyene. Prøv lige at se. En Norwegian Airline. Nu går Vincent der. Så nu går vi. Ingen idé, hvor vi går hen. Der er 7-Eleven her. Vi skal lige have noget. Skal vi give studerende lidt penge? Ja, her har vi tvillinger. Adam, han er nye medlemmer. Adam, hvad vil du sige? Tusind tak. Jeg vil gerne takke min mor. Ja, velkommen til familien. Velkommen. Læg lige mærke til, at han sidder på skødet der. Kan du ikke lige filme, at han sidder på skødet der? Så ikke man vil høre filmen. Du plejer godt at mig til det, man skal købe i... First class damerne, elite plads herrerne. Nu er vi inde i toget. Sammen med Ine. Film. Her har vi lige Sarah, der filmer. Så derude. Nu er vi på vej til Wien. Og så skifter vi flyet til... Ja. Hvad var hovedstedet? Niksic. Eller, altså det er så ikke der, vi flyver hen, men... Det siger vi. Ja, lige nu vi er i Wien. Venner, sammen med Marius. Hvad vil du sige? Sammen med Johanne. Amanda har vi. Astrid vi har. Og de andre smukke mennesker. Nu skal vi tjekke. Men den er stadig, jeg har mærket på. Ja. Så har vi butikker her. Her er vi en butik og sådan en restaurant. Nej, Frida! Morten, tag dem. Morten. Hvad laver du? Alma, hjælp! Kan du lige forklare os, ved du hvad? Frida! Her har vi Alma. Følg Frida. Ej, Alma, skal vi dele dem her?
Nej, Frida. Hey, kom. Globus! Er vi klar? Hvem skal en joke? Mig? Nej! Hvad skulle jeg? Jeg har ekstra tyggegummi. Det var ikke tyggegummi. Nå, det var tyggegummi. I skal rydde op efter jer selv. Når vi kommer frem, så gider vi simpelthen ikke at rydde op efter jer. Okay, det husker I. Så har jeg stadig proppet i. Og så har vi kompas-elever på det næste. Der er nogen af jer, der tager aftenmedicin. Den skal I tage nu. Melatonin og hvad ellers. Vi har versus her. Og så har vi Alma her. Skal du sidde ned ad det? Det kan jeg godt. Alma, hvad var det, du har spist? Hvorfor tyggegummi? Skittles, tror jeg. Hallo? Okay, Alma, vis os, hvordan man spiser... Frem til hotellet. Skal jeg lave ASMR? Så er det bare vigtigt, at det lige venter udenfor. Fordi der bor jo også... Skal du have ekstra tyggegummi? Hvorfor ekstra tyggegummi? Det er faktisk ikke, Vi skal altså faktisk ikke så længe. være stille, når vi kommer frem. Og jeg tænker også, at I er så stille nu. Du får lov til at åbne det. Jeg har virkelig brug for at få de power der. Klokken er mange. Jeg har virkelig også brug for det. Så det er ikke nu, vi skal snakke en masse, vel? Nej, det er det ikke. Så giv hinanden den respekt op. Hold op, der er også ekstra indpakning. Så vi sidder pænt i huset. Crazy. Det er faktisk det, står du med op. Jeg har Prøv at gøre dit valg. Hvordan Jeg har siger ikke du? gjort noget, Bastian. Det smager meget flot. Det er også noget ekstra. Det er anden dag i Montenegro. Hej Bastian. For en hotel her. Find lige overalt. Ja. Bastian, vidste godt, jeg var 0,002% fra Montenegro. Er du related til Montenegro? Hvad siger du? Okay, Jeg er 0,0. vi kom i går klokken 00 eller sådan noget, klokken 1 tror jeg. Så gik rundt på værelsen og kiggede på, hvem de har fået. Så gik jeg i karbad klokken 3 om natten. Ja. Så gik jeg i seng. Nu står vi herude. Jeg har været i bageren og købt brød. Skal vi være stille, fordi Sharon siger noget? Og det er vores fake Benny. Cut. Hej! Nå, ikke cut. Ja, vi laver mod det. Nu kommer dem, der altid gerne vil Vi skal i være med. kirke nu. Og så skal vi shoppe. Og I må godt få et haul af, hvad vi har købt. Ja. Det vil vi ikke have, hej. Yes, her har vi Tilde. Hej hej. Det er hende, der skal fortælle, hvad vi skal lave i dag. Yes, okay, så lige nu har vi haft spist morgenmad, og vi har hørt et eller andet foredrag omkring den ortodokse kirke. Så lige nu er vi på vej hen til den ortodokse kirke, som vi skal ind i, og vi skal se den og alt muligt. Så skal vi på byvandring, og vi skal op på et sådan udkigspost og se byen. Og se, hvad Niksic kan. Ja, hvad den hedder. Ja. Yes, det er det, vi skal i dag. Ja. Ses. Fedt, ses. Så til det er klar. Til kirken. Allermest mærke til. Og så lagde jeg altså også mærke til, der var derinde. Der også man jo have. Om I vil købe noget, det er fuldstændig op til jer. Ikke også? Hvad skal I nu? Vi skal på vandring. Vil vi tage kameraet med, så vi kan vandre med? Må vi ikke det? Det er mystisk. Please, please. Alma, hvad skal I nu? Hvad skal I nu? Men i kirken? Vi saver. Wow. What's up guys? Vi er dag 2 i Montenegro. Vi er på fotoløb. Yes. Sammen med Benny tager en Fam masse billeder. og Fabian. Benny Fam, jeg ved ikke helt hvor de er blevet væk nu, Benny Fam. Lad os lige finde. Så vi har Alleyway her, vi har Everything, vi har tøj på begge sider, der er New Yorker derinde, New Yorker ovenpå. Vi har, der er et lille center heroppe, hvor der er en masse ting helt om, og på toppen er der spillehal. Spillehal op på toppen. Og de også. Der er sådan noget beauty, sæbe, sådan toiletting du skal bruge. Vi har et outlet. Butik for gamle mænd og damer, tror jeg. Og der er urbutik. Hvad er det? Øj, jeg skal faktisk se. Jeg mistede mit ur. Kan vi se prisen? Så jeg kan godt se den der ligger derovre. 400... Hvor står prisen? 416 euro. Hvor? Lige derovre. 400. Det er ikke rigtigt.
Ja, for dyrt. Hvor er Betty 5 af? Ved jeg ikke. Skal vi råbe efter dem? Så har vi... Betty 5! Så har vi streetmarked her. Ja. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. Det her det er første video med content-gutterne. Og jeg kommer, dreng. Det er gutterne, det er ikke bare gutter. Ja, kom her, dreng. Kom nu. Ja, så er vi så en lille autist med på holdet, men det er jo så en ting. Content! Hey! Gutterne! Yeah! Og vi står her ved Tara Bridge Zipline. Og det er fuldstændig vanvittigt. Det er simpelthen en zipline, der var fuldstændig vanvittigt. 1050 meter. 120 km i timen. Wow! Damn! Og det er simpelthen første video med content-gutterne, og vi kommer til at lave vlogs fra vores studietur til Montenegro. Alle sammen her. Er det ikke rigtigt, dreng? Jo. Ja! Er vi sent på at starte en vlog? Ja, det er lige meget. Vi har været her i 2 dage, og nu filmer vi resten. Den her? Ja. Så du kan holde til os? Nej. Oh. Det er ikke smerter af seng. Hvor det børnene? Nej. Jeg kan godt prøve den her. Ikke nok godt. Prøv den der. Hvad for en? Den der. Jeg kan ikke gøre så meget bag til. Ja, det er sådan en shake. Syg café. Vi gør os? Ja. Ikke på højde, tror jeg ikke, det Okay. Fedt. Det er nøj! Åh, det er nøj! Jeg behøver ikke briefing, jeg ved godt. Det er nøj! Det er nøj! Kom til det her! Det er nøj! Altså, hvem er Palogomon? Hvem er Palogomon? Oj, det ser jo sådan lidt shake booty. Kom til nøj, det der! Fucking nøj! Ja, men det er jo ikke så Ej, gutter! Where we need to keep them like Fuck, det er nøjeren det her. Og lige gør heroppe. Nej, han er sammen med nogle piger. Lad os alle sammen væk. Hey! Hej. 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 Ja, det er bare de træder der afhænger af, hvad nogle af de første og de sidste. Bastian til Dags. No shit. Han suger streger på skolen. Du skal spørge, hvad man er helvede bremse med. Han suger streger på skolen. Er det nok safety, det der? Han har et kamera inde i pigernes bad. Nå, hvad så det? Jeg fandt det. Eller, Det kommer til at gå lidt. du fandt mit gemmested. Jeg havde tænkt mig at sætte mit kamera der. Det er så meget. Gutter, lad mig lige filme. Skal lige filme. Du skal have benene op. Op med benene, Tu! Op med benene! Fuck, det er langsomt. Kom, lav den. Og hele gulvet rykker bare. Lav en muscle op. Kan du ikke? Kan du ikke? Kan du ikke? Sig det. Gør den nu. Du springer sgu da ikke. Videre kan ikke. Men er det ikke Adrian, der står klar? Men du skal køre sammen med MT. Jeg tror, du skal køre sammen med Bastian. Jeg skal køre sammen med Louis. Vi kan ikke forstå, hvor du kører. Okay. Nej, du kører sammen med Musti. Læg sammen.
Der er Morten! For satan, mit hoved, der går de her hjelm på. Ser det godt ud, Morten? Er du bange? Er du bange? Husk at nyde udsigten. Er du bange, Morten? Det var godt. Altså, jeg har taget skitrack på, så hurtigt jeg kører. Se, hvis der er kort. Kan vi løse en hel lille? Nej, man kan jo starte... Okay, er den i gang? Ja. Okay, jeg har kamera nu. Vi skal lige tage et billede af Kami. Vi skal lige se, hvad okay, må jeg lige kan smutte? Ja, kom med. Sorry. Prøv at se, hvor flot der er. Så må jeg lige have billede med en dame. Ikke mere. Se, hvad der kan kaste længst, det her. Kom, Marley. Jeg vurderer og filmer det hele. Marley kaster først, jeg kaster Okay. Ja. Nej, det kan jeg ikke se. Jeg kan ikke kigge på 2 sten på samme tid. Okay. Ja. Okay. Ja, Karl vandt, desværre, Mols. Hvor dejligt. Har I slukket det? Virker det stadigvæk? Er hunden på billedet? Josa, du skygger for hunden. Nej. Nå. Okay. Hej Nums, hvad har du at sige til Mustis YouTube-kanal? Brahaha. Brahaha. Det er sygt pinligt, hvis jeg klipper det der med. Jeg står ude der. Gør det ikke. Okay. Two of my favorite persons right here. Jeg kan godt være med på et billede. Nå nej, okay, det er sådan en double date. Nej, fordi han vil ikke snakke med mig lige nu. Nej, men Musti. Ja, jeg er i vandet. I lægger et gruppebillede. Okay, slå lige den største bøvs. Så skal hun væk. Det var ikke altså historie. Okay. Må jeg få lidt Sprite, så kan jeg så huske det. Slå den største bøvs. Der er ikke mere brus. Ja. Prøv lige med det, gør det der. Okay, Musti. Nå, nu er der billede. Picture time. Jeg burde filme den vej, ikke? Okay, ja. Hey, finder vi igen. Hey. De der står pit til billeder af os. Altså, den ene er vores guide, den anden ved ikke, hvad. Hvorfor tog vi vores ind op? Liven bad os om det. Okay, jeg filmer dig nu, Holger. Du behøver da være så tæt på. Du skal Leo, kig. Du skal sige noget, jo. Tag nu billeder igen. Ej, sig noget. Fortæl om noget spændende. Måske den flotteste lokation, du overhovedet kan finde i hele verden. Okay, jeg ved ikke, om Jeg har aldrig set noget flottere. Nej. Ægte. Snakker du? Hvem snakker? Hvad snakker du? Ja, det minder mig om. Jeg snakker selvfølgelig om Louis. Nå. Jeg er flot. Alright. Okay, Louis, 1-10, du stiller dig ud på den der scene. På den der? Ja. Hop ud på den der, og så over på den der. Og så deroppe. Faktisk bare gør det. Ikke 1-10, bare gør det. Jeg har lyst til at lave soppe. Hey, jeg har lyst til at... Kom så, Louis, du kan godt. Er det crazy, Louis, du siger? Og så ud på den der. Og så lav en pirouette. Jeg skubber ham, når han kommer tilbage. Og så laver jeg pirouette. Og så hop i det. Please. Det kunne være fucking nice, hvis du var lidt søgt. Eller ikke nice, men du ved. Content. Okay, prøv at komme tilbage igen. Men du må ikke træde på den her. Pose for det kæmpe. Nu vil jeg hjem tilbage i land. Okay, det var ret flot, Louis. Tak. Er der flere seje tricks, vi kan gøre? Det kræver mod og vilje. Okay, jeg kan godt prøve. Nu vil Jeg kan prøve. Er du klar? Er vi sikre på min ting? Er vi sikre på, at den filmer lige nu? Det ved jeg ikke. Hvordan tænder man den? Den er tændt. Den har tændt altid. Den er tændt. Okay. Vent lige, hold lige den her. Så får hun ikke. Et. Skub. Og hun gjorde det. Wow, shit ud.
Nej, jeg gør nums. Pas du på. Du tager lidt nævnt for Nino. Nå, jamen det er meget fint. Tak.